Vi står egentlig herude i hundefolden, og som I kan se, så snuser hundene efter nogle godbidder. Og Rufus her og Lady, de har sådan set ikke rigtig mødt hinanden på fri fod. Og så kunne man tænke, jamen to af verdens hurtigste hunde, hvorfor pisker de ikke rundt og egentlig bare løber stærkt? Jamen det gør de ikke af to årsager. Den ene er, at jeg har smidt godbidder. Og det vil sige, det ved Lady også godt være. Kan se, at jeg kan smide nogle flere her. Bum, så er det rigtig sjovt. Det ved Lady godt være. Og hun har jo en ung hund. Og Rufus er blevet så gammel i går nu, at han leger ikke med hvem som helst. Altså, han er blevet bevidst om, hvad er et venskab, og dig kender jeg ikke. Det er ikke, fordi jeg ikke synes, du er sjov, Lady. Det er bare noget at gøre med, at han sætter den der voksne dagsorden, der hedder, at det hedder ikke kun at piske rundt. Og hvis vi skal det, så skal vi jo lige være venner først. Altså, så skal vi lige have et kammeratskab. Jeg skal være sikker på, at det er, at du... Han ved selvfølgelig godt, hun er en valp, ikke? Eller en ung hund. Men det her, det er en god måde at introducere dig. Hvad så, skat? Hvad så, dreng? Kom on, boy. Så går han jo med mig, ikke? Men på et tidspunkt, så stopper de der godbidder jo. Og så finder Lady ud af, at... Nå... hvad fanden er du også for en størrelse? Eller så skal hun til at finde ud af, hvad han er for en størrelse. Hvad er nu det for noget med ham? Og så kommer det lige så stille og roligt. Men der er han. Han har fået sin tid til at scanne. Og ligesom, han kender godt de to andre, ikke? Magnifik, den voksne far der. Og så Vilma, som er 10 måneder, ikke? 10,5, 11 måneder, ikke? Hvad så, Lady? Og hun, jeg elsker jo Lady ude i den her, fordi nu har det jo regnet i, ja, skal vi sige, 3 kvartaler snart, ikke? Så ja, det giver pluderplader, ballehalle herude også. Og hun kommer til at ligne Lady og vagabunden. Men hun er bare begge dele på en gang. Hun er også vagabunden. Prøv lige at se, hvordan hun kommer til at se ud. Hun ligner simpelthen. Og det der, det er ingenting i forhold til, når de har været ude at lege, ikke? Fordi de leger også rundt. Hun leger ikke rundt, Lady, sammen med Magnifique mere. Magnifique er også blevet voksen. Og det vil sige, jamen de gider ikke det der. De gider det der voksne, hvor at vi kan godt gå med på legepladsen, men de voksne sidder og drikker kaffe og spiser, hvad fanden ved jeg, en kage over på bænken. Og så leger børnene, altså de unge mennesker, som er hende der Lady der, den lys, og så Vilma der, ikke? Så nu begynder hun at sige, der er ikke flere sådan rundt omkring. Eller fandt du lige en? Så inden for 5-8 minutter, jamen, så vil hun begynde på det der og sige, jamen, skal vi lige? Og så siger Rufus, nej, det kan vi det er ikke nu. Vi er ikke venner endnu. Vi skal lige blive venner først. Og så bliver det det. Og det gør de også i løbet af i dag. Nu er han nysgerrig på hende. Hvad er hun lige for en? Han udnytter, og hun laver noget andet. Altså, du ved, at hun tager næsen i jorden. Og så siger han, så udnytter jeg lige, at du står stille og laver noget andet, så snuser jeg til dig. For lige at finde ud af, hvad er det for en størrelse. Det er det, hunden gør. Og hvis de får den plads... Hvis de får den plads, og vi har ordentlig hunde i en hundegård, så er det cool. Du kan bare aldrig vide, hvem det er, der er i en hundegård. Altså, når du kommer ind i en fremmed hundegård. Her har jeg jo fuldstændig styr på, hvem der er hvad, og hvordan de agerer og opfører sig. Ikke? Men det er jo også fordi, at jeg har jo det her top of mind, at de skal lære noget af de her hunde omkring det her. Det er også derfor, de er her, de fleste af dem. Ikke? At de skal jo lære noget. Så nu er hun meget nysgerrig på ham. Han står stille. Kan I se det? Han er voksen. Han står stille og ignorerer. Og kan I huske, når jeg snakker om det der med at ignorere? Der kigger man ikke på den anden. Man rører ikke ved den anden. Altså, man er ikke i bevægelse. Og man... man kigger ikke på den. Man rører ikke ved den. Og man siger ikke noget. Og det var lige præcis det, han gjorde. Og det er derfor, vi som i træningen bruger nøjagtigt det samme, som hunden gør. Altså, ignorerer. Fordi hvad får vi ud af det? At hun så siger, nå, okay... du er ikke til at tænde. Jeg kan ikke. Hvis han nu var hoppet på den og sagt, jeg hopper lige rundt og alt muligt andet, så havde hun jo sagt til hende her, lille lady, så pisker vi lige rundt, og så laver vi lige. Men det var ikke den hensigt, han ville. Altså Rufus, som er her. Det var ikke den hensigt, han ville. Han ville, hey, jeg skal lige skære en færdig skat. Og det er det samme, at vi kan med ignorere faktisk 80% af dårlig adfærd, det vi kalder dårlig adfærd, ikke? For hunden er det ikke dårlig adfærd, men for det, vi kalder dårlig adfærd. Det kan vi ignorere ud af hundene, hvis vi altså bare ved, hvordan vi skal gøre det.
Og så skal vi ikke altid lige sætte noget andet op i stedet for. Det har han jo ikke gjort. Han har jo ikke givet hende en godbid eller noget andet, for at hun holdt op med at tilbyde sig og sige, han skal ikke lege, skal ikke lege, skal ikke lege. Det har han jo ikke gjort. Så det gør vi altså heller ikke i træningen. Det er ikke direkte på, at når du holder op med at gøre det, som du skal, så får du en godbid. Fordi mange hunde begynder at sætte det sammen og sige, nå okay, så skal jeg gøre det, og så får jeg en godbid for det. Altså det samme, når vi gør det med tæppet for eksempel, så gør vi det ikke kun lige med det samme, når hunden for eksempel skal være på tæppet, og lære at være på tæppet, det er et rigtig fedt sted. De får kun den godbid 3-4-5 gange, slut. Så begynder vi at strække den og sige, jamen du skal faktisk blive liggende på det. Og det er så det, vi gør, når vi gør det. Ikke? Og det kunne jeg være lidt modsigende af mig selv, det jeg sagde nu, med hensyn til det der. Men det er jo, når vi vil give dem alternativet til, at hvad vi så har, de skulle gøre. Altså, Rufus er jo ligeglad med, hvad hun gør, når det er. Så derfor virker ignoreren. Hvis vi gerne vil have noget andet, du vil gerne have, at du lægger dig på tæppet, skat, så skal vi træne det lige så stille og roligt. Ikke? Og se, nu er vi kommet så langt hen i processen, at godbiderne er sluppet op. Og så siger de to børn, de to unge mennesker der, de siger, nå, hvad så Rufus, du er den nye i klassen. Skal vi lege? Og han siger, nej, men jeg er lige ro på, ikke? Det er ikke, fordi han ikke kan. Han kan piske rundt fuldstændig ligesom Lady også kan løbe. De kan jo løbe stærkt, de to. De to andre bulldogs der, de kan jo slet ikke følge med, når først de går i action. Hvad? Så det var bare lige sådan en morgenkvist-ting. Hvad så, dreng? Kom on, boy. Yeah, you are. Yeah, you are. Yeah, you are. Good boy. Og det er ikke, fordi han er trykket, at han... at han står sådan, som han gør. Det er simpelthen bare for, hey, jeg skal lige finde ud af, hvad er hunden for en størrelse, så vi kan lege ordentligt. Ikke? Og det har selvfølgelig noget, det er aldersbetonet. Havde han været 8 måneder eller 10 måneder, var han pisket rundt sammen med ham. Altså, og det er derfor, jeg siger, børn skal jo ikke lære børn. Børn skal jo lære voksne. Og det er den her måde, vi lærer det på. Det er simpelthen, at det er de voksne hunde, der skal vise babybørnene, de unge børn, teenagerne, hvordan er det, vi skal opføre os, ikke? Så man kunne godt tro, at det var, at de bare piskede rundt sådan, men det gør de altså ikke, når vi introducerer det på den her måde. Og der var godbiderne jo bare et redskab for mig, til ligesom at sige, nå, det kender du godt, lady. Det der med at gå ned i og tage godbiderne og være gode til det. Og så kommer der jo øvrigt også den, at de ikke får ressourceforsvar på mad. Fordi at det er jo en del af det, lige pludselig. Det er, at når vi kan godt dele, der er en ved siden af, så tager jeg den i stedet for. Ikke? Så maden og godbiderne altså ikke får den der kæmpe store værdi til, at den skal vi slås over. Ikke? Så det fjerner rent faktisk også ressourceforsvar, eller forebygger, at det opstår. Så det skal man også gøre, når de er får rigtig, rigtig mange små sidegevinster. Og en her lady, hun er sådan helt speciel, fordi hun, når hun snuser til ting som det der, hun er meget nede intenst på et enkelt græsstrå og sådan noget. Det er rigtig, rigtig sjovt, når hun er ude og lave de her ting. Hun undersøger virkelig til bunds, og det kan jeg virkelig godt lide hende for. Fordi det gør, at hun har tid. Hun har tid til at inspicere den enkelte ting, som hun nu engang har fundet. Hvad det så end er, ikke? Duft af en eller anden slags. Men det er rigtig godt. Så se, nu er der lige en, der går på toilettet herovre bagved, siger hun, nå, du skulle bare på toilettet. Ja, det skulle du. Sådan er det. Og som I kan se herude, hestene der, de står også bare og spiser deres morgenmad, ikke? Lidt vrat der, ikke? Og et par stykker står der herhen. Sådan, bare lige for at få det med. Et par stykker står der her, ikke? Der. Kan jeg se. Og så står der også lige en herover. Der var han. Kan jeg se der. Han er så gået for frappen og gået hen og taget noget græs, ikke? Nå, det var bare lige en anden ting. Så det var bare lige for at vise jer fra morgenkvisten om, at hvordan skulle de lige introduceres til hinanden. Det her, en ny hund, og som er voksen, og en ung hund, som gerne vil lege 100%, men hvordan får vi det ind, sådan så det ikke kun er leg, men man rent faktisk også kan tune rundt. Hvad så? Er det slut med godbiderne? Ja, det er det skært. Så
Vi ses derude, nu ved jeg gå ind, og så vil jeg træne nogle af de andre. Mens de her, de hygger sig herude. Så fortsat god dag til jer andre.